Kontanthjælp, dagpenge og aktivering. Det er de opgaver, jobcentrene bedst er kendt for at løfte. Men jobcentrene har også mange andre spændende projekter. Her hos Jobcenter København på Skelbækgade har man haft succes med et projekt for unge under varetægtsfængsling. Projektet i Vesterfængslet, som hedder JUVO, og det står for Job og Uddannelse til Varetægtsfængslet Unge, det er et vejledningsprojekt, hvor at unge i varetægt, unge københavnerborgere 18-25 igen, får mulighed for at få lagt en job- og uddannelsesplan, mens de sidder i varetægt. Det første JUVO-projekt varede fra august 2010 til december 2011, og med stor succes. Evalueringen af projektet viser enestående resultater. Blandt andet, at 200 af de varetægtsfængslede unge sagde ja til at deltage i projektet. 64% af dem mødte op på jobcentret umiddelbart efter deres løsladelse. Og knap halvdelen af de unge var i gang med et positivt forløb 3 måneder efter løsladelsen. Katja Louise Jensen ser en stor betydning af jobcentrets indsats. Det, som den her indsats kan, det er at holde gang i nogle drømme hos de her unge mennesker. For mange af dem, de oplever, at alt er tabt nu. Nu er de kommet herover, og så er der ikke noget håb tilbage for dem, at de nogensinde kan komme på rette vej igen. Og det, at vi kommer ind og helt sådan tager dem helt seriøst i forhold til, at de der også skal have en uddannelse og have et job og have et normalt liv, ligesom alle os andre. Resultaterne har vagt begejstring over hele linjen, og afdelingschef Dorte Beyer søgte derfor bevilling til endnu et projekt. Så søgte vi sammen det lokale beskæftigelsesråd om midler til at se afsætte personaletid. Dels til at lave nogle kurser over i Vesterfængsel, og dels til, at der kunne komme jobkonsulent over og tilbyde en jobsamtale. Dorte Beyers afdeling fik bevillingen til at starte JUVO 2-projektet. Men blandt succeserne mener de to ildsjæle dog stadig, at der er plads til forbedringer. Så det mit drømmescenarie er, at de planer, vi laver, kunne få altså have noget mere tyngde i forhold til, når direktoratet begynder at afgøre, hvor de afsoner. Og netop et tættere samarbejde er også på ønskelisten hos afdelingschefen. Men jeg tror, det kunne være rigtig godt, hvis man, når man ryger ind i varetægt, bliver afsonet, at der hele tiden er en instans udefra kommet, som følger en hele vejen igennem, til man kommer ind. Det håber Dorte Beyer på, fordi de unges glæde over tilbuddet kan mærkes tydeligt. De er glade for vores indsats. De er glade for at have mødt jobcenteret inde bag trammerne. Og håbet er jo, at de alle sammen ligesom bliver vendt og kommer i gang med en uddannelse, så det ikke kan betale sig at blive ved med at sidde inde i fængslet. Og det hjælper Katja Louise Jensen de unge med. Hun oplever også en meget positiv respons. Og når jeg har min daglige gang i Vesterfængsel og snakker med de unge herover, så er jeg helt sikker på, at det gør en forskel. Det er jeg også i.